Livet ligger som en tynd hinde om vor klode. Hvert enkelt menneske er en del af livet. Vi yder hvert vort bidrag, et overmål, langt eller kort. Menneskene slutter sig sammen i enklaver, i samfund, overalt. Om en tro, religiøs eller politisk. I vort land fylkedes man om kirken. Det blev sogne, hvert sogn, et lille samfund, sig selv. Kirkerne ligger nu der, som ruende høns, over hele vort land. Strækker hals gør de, spejder om nu alt går vel til. I middelalderen kunne man fra tårnet se, om fjender nærmede sig, og klokkerne kaldte til samling. Ellers ringede de fred. Fred med vores sjæle. De fortalte om tiden, der gik, tider, der kom. Ringede solen op om morgenen og ned om aftenen. To kimende klokkebølger gik og går rundt hele kloden. Morgenstund. Livet går i gang. Ja, ham her, han skal nu have fyraften. Og ja, han har lavet rundstykker til alle de andre, der nu jager på arbejde. En ny dag foran. Ja, bare vi nu når det. Tiden, et begreb ifølge Einstein. Lad os da dreje den tilbage i tiden. Kun en snes år, for det betyder noget i det lille samfund. Ja, klokkerne er de samme, men nu er der storkerede på toppen af landsbykirken. Et lille samfund på et par tusind sjæle. En by, hvor man kendte hinanden. Hvor et nyt ansigt vagte opsigt. Og ja, nu er vi på Vestergården, og de små lavbenede fjerduske skal også have deres morgenmåltid. Jo, det er en ny dag i lillebyen. Lillebyen, hvor hanerne endnu gælder god morgen med strakt hals og dirrende fjer. Hvor luften endnu har denne krydrede duft af dyr, husdyr, hestens varme, gode duft. Hvor fuglene ikke har vanskeligheder ved at finde redeplads. Og hvor smedens håndværk leverer rytmeslag under idyllen. Hans Peter Jensen hed han, men blev kaldt Hammersmeden. Her kommer han i skjorteærmer. Smedjen lå på hjørnet af Højbjergvej. Og der har vi en kunde på vej ud fra Carl Thomsens plads. Ja, Højbjergvej. Der snoede sig mageligt Vesterbro. Hunden har sandelig travlt den lille. Små venlige huse, skulder ved skulder. Ja, skulle man i grunden tænke sig, at vi kun er tilbage i 40'erne. Nå, hun skulle møde en veninde. En sammenkomst bag Vejman Nielsens hus. Og her er Niels Karl. I sin tid Danmarks stærkeste mand, bryder og bokser. Glimrende målmand. Han dækkede målet totalt. Med maven trumlede han modstanderne ned, men med nænsomme hænder kærtegnede han sine elskede katte. En anden berømt herlevit fra tiden, Kretschmer, Oscar Kretschmer, der boede i sit selvbyggede hus nede ved engløbet og nød livet sammen med sine mange dyr. Specielt var hans store lidenskab brevduer. En gang kendt restauratør i København, men han foretrækker alligevel til sidst ensomheden herude på landet. Jo, for på landet, det var det i de tider. Hygge og idyl. Der har vi Petersen fra Herlev Gård. Ja, tiden går. De glider på afstand, de gamle minder. Her ligger Louise Lund. Og Herlev Kro var vidt berømt. Haven var opvarmet, som det hed.
Skal vi kigge ind, selvom den er tom og øde? Det er lige før alt skal væk. Men fest har her været. Lystige toner har lyttet, og dansen gik på estraden. Et udflugtsmål for københavnerne. I dag vil vi Herlev Kro besøge, for her kan de livet for os forsøge. Det er vist ikke Goethe. Københavnerne tog på landet, når de tog til Herlev. Markerne strakte sig rundt om, og herude lå gårdene. Kagsgården eller Kavsholm var en af dem. Omgivet af store træer, en rigtig gård, som en gård skal være. Fru Andersen Kavsholm havde en masse katte, elskede dyr. I det hele taget synes der have været en udpræget dyrekærlighed hos de gamle herlevitter. Op imod Hjortespring fandt man Køllegården. Nu skal han vist ind og have sin morgenkaffe. Jorden var ikke værst herude. Nogle steder måske lidt stiv, men den var velnæret og afgrøden pæn omkring Herlev og Hjortespring. Villa Bliktag var et godt hus. Det fungerede som stopklods. Folk kørte ind i det, når de ikke kunne bestemme sig, om de ville tage til højre eller venstre. Og det er jo Vorm fra Birkholm, der kommer der på cykel. August Vorm. Lille Birkholm i Hjortespring opførtes af baron Løvenskjold til Løvenholm i 1860. En betydelig gård. August Worms far, proprietær Christian Worm, som også boede her, var Herlev Sogneråds første formand. Lidt længere ud af Klausdals Brovej ligger Klausdal. Også oprindelig en af de gamle gårde. I 30'erne købtes den af frøfirmaet E. Olsens enke og blev forsøgsgård. Drivhuset strakte sig i stort tal bag. Alt muligt dejligt voksede frem. Frodighed omgav bestyrer Ole Christiansen i hans daglige virke. Gennem landskabet, der frodigt svulmende strakte sig mod Hareskovens bryn, mod Bagsvær, snor Gråpilevej sig. Nede i svinget Holmegården, hvor nu hjemmeværnet holder til. Lidt længere ude, Kildegården, hvor Hjortesprings første skoleundervisning fandt sted i længst forsvundne dage. Gråpilevej snor sig fornøjeligt gennem det skønne landskab. Og hvor vi nu møder en fredelig mælkemand, kunne man under svenskekrigen møde Budstikken. En af Svend Gynges folk på hamrende hove bagtes hemmelige ordre mellem Bagsvær og Hjortespring. Holmegården var et led i den underjordiske kamp mod svenskekongen, der havde belejret København og lå oppe ved Brøndshøj. Det er ganske morsomt, at Holmegården i dag er overdraget hjemmeværnet. Nu er her idel, fred og idyl. Når ja, her er en fremrykning. Det kunne se ud til, at nogen kan vente en større invasion. Og det kunne se ud til at være Holger Hansen og Emilie. Holger Hansen var også engang medlem af sognerådet. Jo, nu kommer sønnen hjem, Børge. Og næste generation venter på far. En af Gråpilevejs dejlige gårde. Hvor Hjortespring nu ligger, lå i sin tid landsbyen Tuberup. 1672 blev den nedlagt, og den kongelige sædegård Hjortespring oprettedes på jordene, og Christian den 5. forærede den til sin yndling, overjægermester Joachim Vincent Hahn.
Antagelig lå den her, hvor nu Gammelgård ligger. 1738 kom den igen under kronen, der lod bygningerne nedrive og anvendte jorden til høavl på Livgardens heste. 1770 udskiftedes den i 11 bøndergårde. Lige i nærheden ligger slottet. Ingen ved, hvorfor dette dejlige hus hedder sådan. Har det rummet kongelige gæster under jagterne på de kongelige vildbaner her? Og ja, der skal jo arbejdes. Ikke alt idyl er det bare driveri. Og det er Carl Jørgensen og nevøen, der er ved det grundlæggende arbejde for alt givet i landbrug. Mens fruen tager sig af renligheden. Carl Jørgensens gård ligger som nabo til Hjortespring skole. Og her er liv og larm allerede da. Selv om der er blevet nogle procent flere børn i kommunen siden hen. Heroppe i Hjortespring fandt man også Højergård, en arkitektonisk perle. Og på hjørnet af Klausdals Brovej og Skinnerskovvej har vi købmand Peter Knudsen, engang kommunens sognerådsformand. Og som nabo til ham, smedjen på Hjortespring. Carl Christensen var den eneste beslagsmed, da smeden nede i Herlev ikke beslog heste. Så har vi den varme sko, frisk fra Essen, og stoffer kan gå i gang. Den lille smed, der ikke var større, som man sagde dengang. Når vi videre ud af Skinnerskovvej, finder vi smedens datter på afdøde Claus Peter Clausens gård. Som svigerdatter drev hun denne gård videre efter sin mands død i mange år. Og på mønsterværdig vis, fru Anna Clausen. Her lå også Elmely, tidligere sognerådsmedlem J.K. Hansens ejendom. Hans hobby var bier. Ja, der har vi ham ved hans bierhverv. J.K., som han kaldtes. Og gartner Anders Knudsens hus. Og legatboligen Hannes Minde, testamenteret kommunen af Mathilde Jørgensen. Videre ud af Klausdals Brovej ligger rækken. Syv ejendomme i rad. Al den landlige hygge, man kan ønske sig. Kulminerende i det sidste, syvende huset. Tilbage til storbyens larmende trafik, til selve Herlev. Ja, bilerne var jo der kommet, men helt havde man ikke droppet den enkelte hestekraft. Men spillemand Lydolfs hus på torvet var blevet lillebilscentral. Man kunne dog nok træde uden for fortorvet, uden at sætte livet så farligt meget på spil. På dette gamle kort over Herlev ser man tydeligt bondebyens stjerneform, opstået ved magtfordelingen. Bønder var man. Fra 1841 havde Herlev og Gladsaxe sogne været én kommune. Men da Københavnertilflytningen tog til i Gladsaxe, meldte man fra. Herlev Kommune blev selvstændig med Christian Worm som sognerådsformand. Man løsrev sig under devisen, vi er agrarer, og vi vil vedblive at være agrarer. Det var i 1909. Men over for kroen lå Enggården, en af kommunens største gårde engang. I hovedbygningen fandtes nu kontor, og her sidder smedemester Hagedorn, yderst til højre,
og det var Hagedorn og Maltesen, der overtog huset. Her fødtes Herlevs industri. En gang under 1. verdenskrig overtog et par Amager-entreprenører Enggården for at lave tørrede gulerødder. Men krigen holdt op et par måneder efter, og så blev der ikke meget ud af det. Men gården og kvarteret derom kom til at bære navnet Ama efter Amager. Og industrien havde fået fodfæste. Maskinfabrik. Man tør næppe påstå, at forholdene ville have tilfredsstillet os i dag, og vi er endda her kun tilbage i slutningen af 40'erne. Udviklingen går alligevel hurtigt. Man erkender det, når man ser en snes år tilbage. De sanitære forhold var, som det fremgår af denne situation, ikke særlig imponerende. Og trængslen var absolut alvorlig, når personalet skulle åbne deres madpakker. Broen her forbandt denne længe med laden, hvor i en skotøjsfabrik nu havde til huse. Og Saksbro blev bygget af Natalie Krebs i Herlev i 1937. Hendes berømte keramik er siden udgået fra Herlev, og det er ikke så lidt ler, der siden da er drejet op i fason på skibehovedet. Saksbro Keramik er med god grund blevet berømt. Marielyst blev ungdommens hus. Engang var dette hovedbygning til folketingsmand og bagermester Johannes Pitzners lystgård. Nu blev det rammen om Herlev Ungdomsforeningers arbejde. En ungdomsgård var endnu ikke set andre steder. Herlev var pioner på dette område. Og der har vi politiassistent Christian Henriksen. Han kommer oppe fra Villa Nobis, hvor Herlev Kommunes tekniske forvaltning boede dengang. Ellers havde kommunen til huse i kammerråd Nielsens herskabshus. Dog måtte sognerådet fra 1946 flytte deres møder op til ungdommens hus, Marielyst, for at tilhørende kunne få plads. Er det nu fornuftigt, det de beslutter? Sognerådsformand er visestadsbibliotekar Købke Rimmer. Tekningsudvalget stiller derfor forslaget om, at der optages en dokumentarisk film af det i kommunen, som efterhånden forsvinder. Meningen er så, at den film tid efter anden skal suppleres med billeder af det, der træder i stedet. Jeg forelægger hermed sognerådet sagen til forhåbentlig velvillig behandling og beder medlemmerne om at udtale sig. Medlemmerne var Niels Juel Lund, gartner Alfred Jørgensen, den tidligere sognerådsformand Marius Jensen, og Henning Andersen, der opnåede 25 års jubilæum i rådet. Landsretsagfører Arne Mortensen. Bernhard Hemmingsen. Louis Hansen. Samt Carl Jensen. Jeg betragter hermed forslaget for vedtaget. Og takker for den venlige behandling, det har fået. Og for den enstemmighed, hvor med det er blevet tiltrådt fra alle sider. Til Jensen Gammelgaard vil jeg gerne bemærke, at vores kære hjortespring skal ikke blive glemt. Vi vil nu overlade det til vores tekniske forvaltning og bringe sagen til udførelse. Skal vi høre protokollen? Sag nummer 11. Teknisk udvalg foreslår optagelse af en herlighed. Ja vel, så kan vi jo troligt gå videre. Det gør livet også i lille byen. Inde i Oles gård havde man fået storvasken fra hånden,
Oleskov lå i centrum af byen, en dejlig bindingsværks hovedbygning. Og her lå også sognefogedens hus, Nørrebro. Men som sagt, tiden gik sin gang. Dagen, efteråret satte ind, vinter. Højgaard har fået frit udsyn til himlen, løvtaget er væk, og slagterens berømte pæretræ stritter for frossen med grenene. Til gengæld er der kommet grønt omkring vinduet, og her er gang i fedevarerne. Julen står for døren. Slagtermester Hansens kone, Asta, magter både dialogens kunst og knivens rette håndtering. Jo, slagterens hjørne og slagterens pæretræ kendte alle herlevitter. Ved siden af slagteren boede gamle Christian Nielsen. Kulde og mørketid. Og så er det, at juleudstillingerne tager fat. Man fletter grængirlander over os. Og lader lyskæder og diadem funkle. Og man får storstadsfornemmelser. Broadway i aftenlys. Og Herlev er der pioner. Den første forstadskommune, der lavede kollektiv juleudsmykning. Biografen. Ja, den gamle hyggelige bif. Her kommer foretagende svigerfar Flensborg med pengekassen. Mens den unge Jacobsen, Sigfred, bestiger operatørrummet. En spænding er ikke udstået i de hårde træstole. Hvor mange kærlighedskvaler er ikke blevet gennemlevet. I dette lille kunsttempel trådte de op. Verdens store. En del åndedrætsbesvær blev fremkaldt af Marlene med den foruroligende hæseryst af vor egen Carina Bell, mens pigehjerterne bankede for Tom Mix eller Nelson Eddy, alt efter temperament. Konserveret liv på ruller. Skal vi ved biografens hjælp gå yderligere tilbage i tiden? Til 20'erne? Fastelavnsridning i den gamle stil. Den fandtes dengang i Herlev og på Hjortespring. Thank you.
Ja, et tilbageblik, der yderligere gav fornemmelsen af, hvor hurtigt tidens hjul drejer. 1949 kom der for alvor fart over udviklingen. S-toget kom til Herlev. Festligt smykket rullede det ind med daværende trafikminister Carl Petersen og generaldirektør Terkelsen fra statsbanerne på trinbrættet. Her er han, iført idenhat, modtaget med blomster af en lille herlevit. Nu er båndet til hovedstaden for alvor knyttet. Herlev er en del af storbyen. Den eksplosive udvikling startes i en sky af kalkstøv. Der rives ned for at give plads for fremtiden. Foran stationen jævnes den eksisterende bebyggelse. En pyromanbrand er med til at jævne fortidens minder. Her ligger det, der engang var den smukke Kagsgård. Vemod er tilladt. Cementvarer, byggeblokke, meddeles foran Herlevgårds længer. Symbolsk for udviklingen. Slagterens pæretræ holder stand endnu. Og overfor, ved kirken, ligger endnu sadelmagerens hus, eller grimeskrædderens, som man sagde. Men udviklingen skrider sikkert frem. Stråtagene rives af de gamle gårde. Som døde dyr står de tomme længere og skyder ryg med nøgne skeletter. Endnu skjuler en idyl sig her og der, men fremtiden gror lille byen over hovedet. De ser så underligt forkerte ud, de små gamle huse. Skal huset lægges, må kloakering foretages. Endnu foregår det med håndkraft, der graves på kryds og tværs af det, der engang bar Herlevbøndernes afgrøder. Vandet skal ud til det nye filtreringsanlæg, for her er Herlev hurtig. Jeg kender, at spildevand må renses. Før løb det ud i grøfterne, men nu bliver vi mange. Det bliver renset i det nye anlæg, som her inspiceres. Skal det være, ligesom drikkevand. Vand, det er jo en nødvendighed. Både når man vil lægge håret, som børnene her, og når man skal holde sin udsigt åben til omverdenen. I mange år havde det gamle vandtårn på Ålbrovej gjort sin nytte. Et nyt kolossalt tårn groede nu op ved Klausdalsbrovej. Et ufatteligt fletværk af bjælker og stolper rejste sig himmelhøjt. Jo, en by i udvikling. En by, hvor stadig nye tilflyttere kom, og hvor en yderligere forøgelse stadig fulgte. Hvidkålslyst hed den første børnehave. Det hed huset, inden det blev børnehave, fordi ejeren, en restauratør fra København, hovedsageligt havde kål på sine marker.
Det gjorde nytte som børnehave i flere år. Men i 1949 indviede kommunen sin første børnehave. Den havde til huse i Byvænget. Skolerne blev også hårdt belastet. Man måtte samtidig tage rum i brug, som ikke ligefrem var velegnet til formål. Problemet skoler var et af de første og største, og i 1949 indviger vi Engskolen, og griber chancen til at lægge indvielsen på kommunens 40-års jubilæumsdag. Gæster kom fra fjernt og nær. H.P. Sørensen, Københavns overborgmester, var iblandt. Sognerådets formand, Købke Rimmer, kunne byde velkommen til et anseligt opbud af gratulanter. Minister Smørum holdt tale. Ærede forsamling, jeg vil gerne allerførst sige sognerådet tak for den venlige indbydelse, som jeg har modtaget til at overvære denne festlighed i anledning af kommunens 40-årige beståen og i anledning af indvielsen af den nye skole. For mig, der har haft lejlighed til på nærmeste hånd at se den udvikling, der er foregået i Herlev Kommune igennem de 40 år, den har bestået, der er det en stor glæde at være med ved en lejlighed som denne. Herlev Bibliotek blev startet på privat initiativ i 1927. Det lå der i et af de små huse på Højbjergvej. Man kom senere ind i disse lokaler på Tornerosevej. Med kommunens voldsomme trivsel og den stadig øgede fritid sprængtes rammerne også her, og i 1949 flyttedes til nye, tidsvarende lokaler på Hovedgaden. Kommunen havde i mellemtiden overtaget det, en anselig udvikling siden det lille hus, Klokker Sines, hvor man i 27 begyndte. Og en glædelig udvikling. Bøgerne er en rigdomskilde, og det står enhver frit at berige sin ånd. Det er måske et af vort samfunds største goder. I en flygtningebarak fra efterkrigstiden, som nu blev stillet op på Herlev Torv, oprettedes det første egentlige posthus. Den eksplosive udvikling stillede jo store krav til det kære væsen. Før den tid var stationsforstanderen i Herlev også postmester. Herlev Rådhus. En by i så voldsom vækst stillede naturligvis voldsomme krav til det offentlige, og forholdene på rådhuset var desværre langt fra up to date. Man bogstaveligt talt kravlede rundt om hinanden, skrævede sig vej. Det kunne være temmelig ubehageligt, når der skulle føres en samtale mellem et par mennesker, at en hær sad og klaprede på skriver og regnemaskiner omkring dem.
og vi fylder jo hver især en del i form af papirer. I 1952 fik kommunen den såkaldte Gentofte-status, og sognerådet fik herefter betegnelsen kommunalbestyrelse, ligesom sognerådsformanden blev borgmester. Købke Rimmer blev den første, og nu er det da Plantner, der sidder i borgmesterstolen. Kommunaldirektør Olaf Hansen med en del af dagens problemer. Borgmesteren kan i hvert fald med god samvittighed skrive under på, at der er pladsmangel hos kammerrådens. Men 1954 flyttede man da alle Herløs officielle papirer ud af kammerrådens gamle ejendom. Kørte dem rundt om den daværende rundkørsel for at ende over i det nye store røde hus, hvor også postvæsenet kom ind i tidssvarende lokale forhold. Derved blev barakken på torvet ledig, og den udnyttede man nu til børnebibliotek, hvad der viste sig at være en glimrende idé. De helt unge herlevitter er flittige lånere. For øvrigt er der herudover børnebiblioteker på alle skolerne. Flagene vejer i Herlev. Der er valg. I tre af skolerne er der indrettet valglokaler, så feststemningen er ikke mindst hos skolebørnene, der redder sig en fridag. Med faste skridt går borgeren. Man hilser på bekendte deroppe, smiler med lukkede ansigter, bærende på sin dybe hemmelighed. Man bliver grundigt kontrolleret. Om jeg er jeg. Inden sækken til det allerhelligste åbnes. Og man står alene med beslutningen i sin hånd. Det blev Plantner igen. Hvilket misundelsesværdigt job at være borgmester. Nå, nu må det siges, at dette er en fest for at skaffe penge til den nye Herlevhal. Af år skal den knejse over et fuldt moderne stadion. Og for en god sag skyld offrer en mand sig jo gerne. Ja, hvad gør man ikke for en god sag? For tager man sig ikke gerne et harem? Men det er jo ikke fest hver dag. Det er også hverdag og arbejde og blandt andet udvide skolerne. Hjortespring. Den ene efter den anden. Herlev skole for nye fløje. Og Elverhøjskolen har rejsegilde. En skole bygget utraditionelt i nye elegante linjer. Der bygges og bygges et kapløb med børnetilvæksten. Arkitekt Erling Langkilde taler her, og borgmesteren rykker til undsætning. Som Elverhøjen rejste sig på sine pæle, svæver også denne bygning.
Og snart kan skoledirektionen med kommunalbestyrelsen og stiftamtmanden i spidsen inspicere den færdige Hjortespringskole. Her er stiftamtmand Ove Larsen. Blandt andet vækker det nye hypermoderne skolekøkken begejstring. En borgmester har mange pligter. Han viser amtmanden rundt, og han siger farvel til det veltjente brandkorps, efter at Herlev har fundet ud af, at det ikke betaler sig at holde sit eget brandvæsen. I mange år havde den røde kommunale sprøjte gjort sin indsats, heldigvis ikke så tit, men nu lader man slukningstjenesten foretage af Falsk Redningskorps. Han leder byggemøder, hvor man planlægger nye kvarterer. Arkitekter gør rede for deres idéer. Planer gennemdrøftes det ene møde efter det andet. Man søger at danne sig et klart overblik. Landsbyens vejnet byder teknikerne visse vanskeligheder. Vi ser her den nye ringvej passere Herlev Hovedgade. Her er eventyrkvarteret under os med Elverhøjskolen. Her nærmer vi os Herlev Centrum fra Ballerup. Frederikssundsvej. Her som Herlev Hovedgade. Lidt til venstre. Borgmesteren modtager gaver, når kommunen jubilerer. 1959. Herlev Kommune 50 år. I dagens anledning føler kommunen trang til selv at forære lidt væk. Ved mødet på Rådhuset meddeler borgmesteren. Herlev Kommune har i dag haft selvstændig styre i 50 år. Det er ikke nogen høj alder. Der er sikkert mange, der måske trækker på smilebåndet. Jeg må dertil sige, at Herlev By og Herlev Sogn er jo adskillige århundreder gammel. Og i sammenligning med andre byer, så er 50 år jo et ringe spand af tid. Man har heller ikke her fra kommunalbestyrelsens side tænkt sig nogen større festivitas i dagens anledning. Vi vil først og fremmest benytte lejligheden til at tænke på de mennesker, der i den forløbende tid har gjort en god og en stor indsats for Herlev Kommune. Også kommunens stab og tjenestemænd, funktionærer, læger, arbejder og øvrige personale fortjener en tak for veludført arbejde igennem de mange år. Det er allerede sivet ud, at kommunalbestyrelsen højtideligt holder jubilæet på den måde, at der tiltænkes ungdommen et uddannelseslegat. Alle borgerne i byen får en smuk Saxbo-skulptur og de ældre. En festlighed i biografen, og jeg vil derfor holde mig til dagsordenen for dette møde, hvis eneste punkt er oprettelse af et uddannelseslegat for ungdommen i Herlev Kommune. Og jeg vil foreslå, at der til dette formål afsættes et beløb foreløbig på kroner 10.000. Kan dette tiltrædes? Ja. Enstemmigt tiltrådt. Mødet er hævet. På gensyn kl. 14 i Herlev Bypark. I byparken afsløres gaven til borgerne. En monolit i keramik, udført af billedhuggeren Stær Nielsen. Kunstneren gjorde selv rede for ideen. Det er ment som en hyldest til det folke eller det børnerige Herlevs fødselsdag. Og den er formet som en spire, der gror op af, direkte op af jorden. Og den skulle være udstyret med farver, som også i gråvejr kommer til sin ret. Ja.
og kommunens ældre er indbudt til en kom sammen i biografen, og det går livligt til. Mange gamle kendte herlevitter mødtes og menedes. Ja, de gamle kender snart ikke deres by. Det landsbypræget kvarter omkring smedjen er væk, og nu står af smedjen kun skorstenen tilbage. Til gengæld står den godt. Christen Christensen, der i mange år har påtaget sig nedbrydningsarbejder, tager selv, trods sin alder, et alvorligt tab. Så skal den nok også komme omkuld. Ja, så lykkedes det. Der ligger hele herligheden. Ja, det var jo ikke rigtig meningen. Det var som en bjælkebrutteriet omkring det nye vandtårn, der skred sammen. Under en forrygende storm. Det var adskillige tusinde kroner, der gik i spil. Og de gamle huse ved kirken bliver nu fjernet. Mens til gengæld kirkens restaurering, der har stået på et par år, er ved at nærme sig sin fuldendelse. Der lægges nyt tag på kirken. Det ydre pyntes, men bunkerne uden for kirken fortæller, at det meste sker indvendigt. Inde er al indmad, der også pillet ud. Under opsyn af Nationalmuseet foretages den gennemgribende restaurering. Nogle gamle kistebeslag fundet under gulvet. Kirken hedder oprindeligt Trinitatis og menes opført 1453-54. Sandsynligvis har der dog ligget kirke før. Men til denne datering knyttes Mathis Jensen, portrætteret i kalkmaleri under loftet. Hans gravsten i våbenhuset omtaler ham som denne kirkes grundlægger. Hvad angår begravelser, kan lige indskydes, at de under kirkens lukning forrettedes fra det nye kapel på kirkegården, som i mellemtiden var anlagt på Birkholms jord. Det smukke Birkholm kapel med de rene, rolige linjer udsmykkedes af billedhuggeren Gunnar Hansen med et relief, Jesu vandring på søen. December 1962 kunne Herlev Kirke genåbnes med en festgudstjeneste, hvor biskop Lær Andersen fra Helsingør Stift prædikede. Der knytter sig for øvrigt det savn til kirken, at Mathis Jensen af en engel blev påbudt at grave på det sted, hvor kirken nu står, indtil han fandt et kors, hvorover han skulle rejse et alter. Af kirkens to klokker er den ældste fra 1526 viet til Sankt Laurentius, der under kristenforfølgelserne led martyrdøden i Rom i 258 ved at blive brændt til døde på en rist. Det er resten i Herlevs byvåben. De kalkmalerier, der kunne reddes, var bragt i stand. Det ene forestiller Sankt Georg og dragen, det andet er et treenighedsbillede. Det er her, Mathis Jensen har anbragt sig selv bag Maria og sine hustruer til højre. Bortset fra kalkmalerierne fremtrådte rummet ellers i afklaret ro. Et par hoveder under vælvene har givet anledning til mange gissninger. Man har gættet på kong Hans og dronning Margrethe,
det lader sig nok aldrig opklare. De uløste gåder hører de gamle kirker til. Herlev er blevet en stor by. De nye boligkvarterer indrammer den gamle landsbykirke. Efter svenske krigen var der 43 mennesker tilbage i Herlev sogn. For 100 år siden var der ca. 800. I dag er vi på vej mod de 30.000, og udviklingen vil fortsætte. Det er kommunens bestræbelse at bevare det grønne præg. De nye komplekser, der afløser de gamle gårde, omgives af plæner, buskasser og trægrupper. Længere og længere ud breder bebyggelsen sig. Tørner ud i landskabet. Kantsten anlægges. Tusinder af sten sættes. Også privat hegnes der. De nye familier, der rykker ind på deres eget i de nye villakvarterer. Stadig bruger vejene sig længere og længere ud i det åbne land. Nye familier vil befolke det. Nye tilværelser skabes på den jomfruelige jord. Mennesker vil gennemleve glæder og sorger, forhåbentlig mest glæder. Endnu vil man i Åremål kunne køre ud af Klausdalsbrovej og fornemme, at landet også har hjemme i Herlev, Hjortespring. Men vandtårnet rejser sig med sin elegante krone som et varsel om den nye tid. Hæver sig højt over lille Birkholm, hvis spir strækker sig i den skygge. Endnu en gård i drift med besætning. Endnu land. Gråpilevej, hvoraf Svend Gønges soldater bevægede sig, mundrer sig stadig gennem et vidunderligt sommerland. Dans og dejligt. Et rekreativt område. Har vi den landskabelige skønhed i kommunen, er vi til gengæld ikke blevet forundt strand og åbent vand.
men derpå er der rådet bod. I Herlev svømmehal kan herlevitterne dyrke svømmesporten. Den indvides i 1964 med en opvisning af nationens bedste svømmere og springere. Dagligdagens ræs. Mange herlevitter tager til København, men også mange københavnere tager til Herlev. Og langt de fleste herlevitter bliver naturligvis i kommunen for at passe deres dont. I Herlev findes nu store moderne virksomheder. Mange. Vældig udvikling, siden Amager-entreprenørerne tørrede gulerødder på indgården. En hver går i gang med sin gerning, også skoletandlægen. For det er vigtigt, at der holdes øje med den opvoksende ungdoms tænder. Ja, så gælder det om at gave op og knytte tæerne i skoene. Bord, svingehjul, stansemaskiner. Stort og småt. Maskiner, der selv tænker og udfører arbejdet. Og skabt bliver små bitte ting og kæmpe maskiner. Store dele af fortidens ære dækkes nu af fabriksherrer. Herlev er i dag er industriby, og nøglen til fremtiden hedder viden. Og den sørger man for, at børnene får i skolerne. Hvor er der stadig bygges nye? Engskolen, Borgerdige, Tvedvangen, Dyrholmskolen, Køllegårdskolen. For ungdommen skal velrustede kunne møde livets krav. Der var en gang, da de herlevitter sagde, vi er agrarer, og vi vil vedblive at være agrarer. Udviklingen lader sig ikke altid forudse. Til husmorens arbejde hører indkøbet. I moderne supermarkeder står de emballerede varer og venter. Som Aladdin i hulen kan nu enhver plukke alskens herligheder. Hverdagseventyret er i dag. Jo, alt har ændret sig. Der, hvor engang Møllers smedje og Oles gård lå, ligger i dag sygehjem. Her kan de sidde, de ældre, og se en ny tid jage. Og mindes den lille by, der lå her, den stille landsby. Den lille tænker ikke på det, der var, for børnene lever i dag og har kun behov for fremtiden. For at de skal blive gode borgere, er det vigtigt, at de lærer samfundssind. Et helt mini-herlev findes, hvor små herlevitter, mini-herlevitter, har skabt deres eget samfund. Med forretninger, med pligter, med egne penge. Og de skal administreres med fornuft. Det er klogt at sætte noget ind på fremtiden. Byen er nu så stor, at herlevitterne i dag ikke kender hinanden. Endnu kan de gamle finde hinanden rundt om.
Så. Ja, der er nu noget i luften i Herlev. Og det er klart, at når en by vokser sådan, så må der opstå trafikproblemer. Herlev har med rette fået prædikatet barnevognenes by. Herlev er børnenes og ungdommens by. En tredjedel af indbyggerne er under konfirmationsalderen. Men midt i den nye tid ligger heldigvis stadig kirken, og Sankt Laurentius taler. Gadekæret minder også om fortiden, og ænderne skifter heldigvis heller ikke udseende. Her i parken bag kirken, hvor nogen mener, at den gamle landevej løb, hvor monolitten taler om fremtiden, sværmer ungdom. Hvad der siges, ja, det vil vi ikke blande os i. Vi har vel alle lidt viden om det. Endnu er den glatte ring der ikke, men der er tro, håb og kærlighed. Omme på den anden side muren råder stilheden. Der var en gang, og der skal komme. Der vil vedblive at komme.